Velkommen til Hashtag Sport Fyn med Appeltrup og Rasmussen. Magasinet, der nu på 4,5 sæson, taler Superliga og meget om OB selvfølgelig. Vi er på Fyn, og nu begynder det at spidse til her i foråret. Det må vi sige. Nu begynder det for alvor at ske noget. På søndag, det er den kamp, vi primært taler om, AGF OB i Aarhus kl. 12, minsandten på Allsvenskans Park. Ja, jeg tror, det er Allsvenskans Park. Ja, hvorfor ikke? Leif Rasmussen, prøv lige at udlægge konditionerne for det her for det sagsløse folk. Det handler om nu, det er udelukkende om at komme i Europa. Og der har de her fire hold, som ikke er røget i nedrykningsspil, jo chancen. Og de fire hold er AGF, OB, Sønderjysk og Hobro. Og en af dem vil få i sidste ende en kamp mod nummer 3 eller 4 i mesterskabsslutspillet om at komme i Europa. En eneste kamp. Hvorfor 3 eller 4? På nummer 3 eller 4's bane. Jamen det er, fordi der er det her lille men. Hvis Silkeborg af en eller anden grund skulle vinde pokalfinalen over Brøndby. Ja, de kan score flere mål jo. Ja. Så skal Silkeborg med i de europæiske turneringer. Ganske enkelt. Ja. Og det er mange år siden. Ja, så derfor er den plads, som OB eller Sønderjysk eller Pogl nu bliver, så skal spille imod, det vil så blive nummer 3 i stedet for. Ja. Det kan i det her tilfælde jo så blive FCK. Ja. Og det vil sige, at FC Nordsjælland, selvom de bliver nummer 4 måske, slet ikke kommer med nogen steder. Ja. Men lad os så gå direkte til, lad os tro på, vi har jo håber ikke noget, som provinsboer, så har vi da en smag for Silkeborg i pokalfinalen. Lad os nu sige, at lad det ligge. AGF OB på søndag. Ja. Det er vel en fuldstændig lige kamp, eller se dog, det er over to kampe jo, det her. Ja, ja, det er en fuldstændig lige kamp. Og det bliver så spillet ligesom i Champions League og Europa League, ikke? Altså man spiller to kampe, og udemål tæller i tilfælde af, at man har scoret lige mange mål. Over de to kampe, ja. Over de to kampe. Så det kan godt blive en taktisk affære, men det er ikke sikkert. Altså, nej. Men det vil være, altså OB vil være noget meget langt, hvis de scorer det op. Ja. Det er der ingen tvivl om. Det er stærkt set. Med mindre AGF scorer 5 jo. Ja, ja. Eller sådan noget, ikke? Ja, men, og det er det hele handler om. Og jeg synes, at det blev mere lige, end det ville have været for et halvt år siden, hvor jeg ville have udråbt OB som favorit. Ja. Det ved jeg ikke. Hvorfor? Jo, det, jeg vil godt supplere med at sige, at jeg synes, at AGF har fået noget. Der er kommet noget manddom i det. Der er kommet noget fysik, noget energi. Altså, de spiller. De er blevet bredere over skuldrene. De er mere organiseret. De har fået en spansk assistenttræner, det sagde vi også sidste gang, som måske en god pendant, hedder det vist, eller supplement til David Nielsens mere sprælske spil. De er blevet mere organiseret, og de hviler mere i sig selv, som man siger. Altså jeg har selvfølgelig stor respekt for Martin Spellmans kampiver, og jeg har også stor respekt for Morten Duncans evne i feltet. Ja. Men på et tidspunkt, så må man bare erkende, at det måske ødelagde mere, end det gavnede. Altså, kan jo komme an på, hvilken type hold man spiller på. Ja, altså det var sådan nogle anden bold, der skulle kæmpes om, og så skulle Spellmann komme løbende, efter Duncan havde vundet hovedstødsduel. Ja. Nu har de helt andre strenge at spille på, og det er, som man siger, i vores dag, det klæder dem. Ja, men så lige lettere skødesløs lægger stiften op af kaffekoppen her. Ja. Så kan du lige forklare, hvad det er for nogle andre strenge. Hvad er det, der er farligt ved AGF? Ja, men det er jo først, jeg synes først og fremmest, det er ham der Sana, der, der ligesom er blomstret op, og som er deres kreative kraft. Flot ord, Han er den mand, der skal neutraliseres, vil jeg sige. Og så har de jo, de har jo også nogle unge folk, Jens Stage, som scorede herude for nylig. Ikke? Ja. Og det er en mand, der virkelig vil noget med sit fodbold. Og det var ham, der sprang op som en volleyballspiller på Jørgenspark, som en volleyballspiller fra Skønstrup. Ja. Med hovedet og hætte den ind, og det burde han egentlig aldrig få lov til. Han lander meter op i luften, færdig. Ja, men det må ikke ske denne gang heller. Nej. Og så har de jo en 17-årig Magnus Kåstrup, som venstre kant. Okay. En af deres egne, en rigtig, altså en, der laver mærkelige ting med driblinger omkring sit støtteben, og hvad ved jeg. Altså, det gør venstrebenspillere tit, ikke? Ja, men ham der, han er ikke bange for noget som helst. Han er kun 17 år, og ham skal man vist holde øje med. Ja. Altså, så har de også Amini på den centrale midtbane, ikke? Australien med det flamme kastanjerøde hår, eller pokker det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg synes ikke. Nu ved jeg ikke, hvordan Australien typisk ser ud, men han ligner ikke en australier. Nej, der er vist også nogle andre nationaliteter i. Men til sammen er han i hvert fald en temperamentsfuld cocktail, som kører godt på i duellerne, og
Muligvis godt skal spille VM, skal han ikke det? Jo, han skal spille måske mod Danmark, i VM for Australien. De har noget manpower på midtbanen. Ja, det har de ganske enkelt. Og Daniel A. Petersen er jo også en mand, der går til stålet, ikke? Og som har en masse erfaring. Ja. Og hvad har OB så at komme med? Jamen, OB kommer jo med stort set alt på nær Rasmus Festersen. Mm. Festersen fik noget med hånden her i søndag, så blev trådt over den med en træning. Og var egentlig, hvis nok, trænet her forleden, men så har han blevet syg i mellemtiden. Så han tager ikke med til Aarhus. De tager allerede afsted om lørdagen og indlogerer sig på et hotel, som vi ikke vil afsløre navnet på. Okay. Formentlig fordi OB er bange for, at der skal stå 2.000 oceanske fans om natten og larme. Ja. Ligesom de gør i Torino og Roma. Og Parma, ja. Og Parma. Så de ikke skal føle, det, at de skal tidligere op og køre bus og for at komme til at spille kl. 12. Mm. Altså det der spørgsmål, det er, om, hvordan vil de besætte den centrale midtbane? Jeg tror, at det bliver Jeppe Tverskov og Kasper Nielsen. Kasper Nielsen er i karantæne sidst og er tilbage. Ikke? Han har i hvert fald et stort løbepensum. Ja. Og han har også nogle rimelig fornuftige pasninger. Ja. Han mangler måske lige lidt overblik og udvikle sin spilforståelse lidt, synes jeg. Men det kan jo komme. Altså i hvert fald er der et sejt arbejde i ham. Men jeg tænker bare, det er jo vigtigt mod AGF. Ja, og for at det ikke skal blive for ens, fordi så har vi jo Kløve på den ene kant og Greve på den anden. Ja. Så tror jeg, han vælger Kasper Nielsen. Han kunne også vælge Jens Jakob Thomasen. Ja. Men jeg vil sige, at efter at Thomasen er kommet tilbage fra sin skade, så har han jo ikke lige, jeg synes ikke, han har braget igennem. Ja, det er naturligt nok jo efter. Han har jo haft et par pauser, desværre. Ja. Lidt betænkeligt med sådan en ung mand, der får de der fiberskader, men han skal jo have nu en lang periode, hvor han ikke får det. Det skal han. Og jeg tror, at han bliver fravalgt til startopstilling, men jeg kan ikke være 100% sikker. Men en god joker efter pausen. En god joker, en der kan holde på bolden og en der spiller de rigtige steder hen. Altså, og så vil det ellers være med Kenny Emil og Marco Lund i midterforsvaret. Ja. Og så tror jeg faktisk, at det bliver comeback til Jakob Berg på venstre bak. Mm. Han er klar igen efter blindtarmsbetændelse. Og er jo en mere, han er mere venstre bak end Mikkel Dessler. Ja. Så det er der, den ligger, og så vil de stille med Helenius og Anders K. op foran. Ja. Altså det er jo det stærkeste, de kan komme med, og det burde vel også række mere end den kamp, de spillede herude i Odense, som du var vidne til. Ja. Hvor stadig steg op. Og de der var minus 8 grader. Og minus 8 grader. Stiv blæst ud fra Stejsted og Blommens Lyst. Ja. Og OB havde 5 spillere med, som ikke er med på søndag. Ja. Og der var mange, mange ting, der gik galt der. Så jeg tror, at det bliver nogle helt andre kamp på et højere niveau. Ja. Så er det så spændende at se, hvordan de fynske tilskuere tager imod ham. Dino Mikanovic, som faldt lidt i unåde her i Odense. Ja. Vi skal også have lidt nostalgi, som så vanligt. Bum. Det er den stolte boldklub, Bingo 13's jubilæumstidskrift, 50 år i 1963. Det tager vi frem, fordi her er der et referat af en kamp i juni 1961. Dengang der spillede man kalenderårsturnering i Danmark. Det vil sige, at Robocop-vinderen kunne ikke findes i november, fordi den starter jo i august. Eller man gjorde det, at vinderen af forårsturneringen, første halvdel, kom i Robocoppen fra Mesterholm. Og det skulle så afgøres på Odense Stadion. Der mødtes nummer 2 og 1. 2, det var vist B-nummer 13. Og de slog så AGF 3-0 og vandt forårsturneringen. Og dermed kom de i Robocoppen for Mesterholm for første gang. Og det var med den legendariske træner Jack Johnson. Der var spillere som Erik Løkke Sørensen på mål, senere Glasgow Rangers. Han er i dag målmandstræner i OKS i Fynserien. Stadigvæk. Kurt Grønning, som fredag aften så lokalopgøret mod B9, 80 år. Veltrimmet 80 år. Jørgen Rasmussen, Bent Løfqvist osv. osv. Kuriøst. Og det skal så siges, at 13 gik videre og spillede mod Spora Luxembourg. Spora Luxembourg. 0-0 i Luxembourg og 9-0. 9-2 i Odense. Jeg husker ikke Sporas startopstilling umiddelbart. Nej, de spillede ved en diamantformation. Ja, det vil jeg tro, det vil være klogt. Derefter så mødte 13 så Real Madrid, men sandt. Der var 29.000 eller 27.000 på Odense Stadion. Ja. Og tabte 3-0 derude, men ramte overlæggeren Tværriben, der dirrede 10 minutter før tid ved 0-1. Det er noget helt andet. Jeg tror, det var Ole Andersen. Jeg så ikke ham. Nej, men vi skal jo også stadig huske, at det kom jo, blev aktualiseret for nylig, at OB er stadig det eneste hold, der har slået Real Madrid ud, efter at have tabt hjemmekampen først. Og Odense er en af de få europæiske byer, der har 3 klubber, som har mødt Real Madrid. 13, 9'erne, og OB har gjort det 2 gange. Ja. Det er jo, og det er jo det, man spiller om nu. Det er man spiller om nu. Ud og spille i Europa. Tror du på det her? Ja, det kan godt være, at de fleste de tænker, at det er meget teoretisk, at de kommer i Europa. Og sådan noget, men der er jo ikke andet at gøre, når de bliver nødt til at gå efter det. Altså, der skal jo ikke så meget til. Jeg ved godt, det bliver meget svært, også den sidste kamp på udebane mod Nordsjælland eller FCK, men der er jo en mulighed. Ja.
Om jeg tror på, at de kommer i Europa, hvis du spørger på den måde, så det tror jeg faktisk ikke, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, altså man kan sige, der er jo ikke noget, de er jo ikke favorit til det her, men det kan jo godt knibe sig forbi altså, AGF. Ja, ja, men jeg har det. Så skal du forbi Sønderjysk eller Hobro, det er sådan svært nok. Jeg tror, at det der er, det er spillerne, OB-spillere, de anser AGF som den sværeste modstander af de tre øvrige hold i den her Europa-pulje. Altså, så de føler, at det er måske det er nu, de skal slå til. Så kan du så sige, at Hobro og Sønderjysk er også giftige for hold som OB, men lige nok det. De anser dem på grund af deres fysik. Ja. De anser alligevel AGF for lige den kry bedre end de to andre. Men man skal jo spille for det, altså for at holde det her forår i live, så det ikke bare kommer til at handle om bøgen, der er sprunget ud, og det flotte fynske forår, men også, der må også gerne være lidt fodbold, ikke? Jo, fordi ellers så er sæsonen slut på næste søndag, den 13. maj, og det er jo det her, hvor græsset for alvor blomstrer, og så er der ikke noget ved at bare rende rundt ud i kolonihaven i stedet for. Det handler simpelthen om at prøve, at man kunne lave nogle kampe igen i efteråret. Ja. Og vi viser det her Panathinaikos, halserklæde, den athenske storklub, fordi det var der, OB vandt den første kvalifikationskamp til Champions League for 6-7 år siden. Ja. En smældende hed juli- eller augustaften i Athen, hvor vi var personalister og fotograf nede. Vi var hele optoget dernede, og så mødte vi Villarreal bagefter. Og siden er det jo så gået. Siden, og i gamle dage havde man altid Totokoppen, hvis ikke der var andet, men den er jo også afskaffet. Inter-Totokoppen, hvor man spillede noget Slask Breslau, eller Wiener Neustadt, eller et eller andet. Wiener Sengerknappen, ja. Det var ikke sjovt. Eller Vasas Budapest, det var vist udflugter, der ville noget. Ja. Vi har vel prøvet det, jeg kan svagt det rinde det. Der var ikke noget galt med turene. Nej. Men hvad er et godt resultat på søndag, udover en sejr? 1-1, det ville være fantastisk, ikke? Du tog det lige ud af munden på mig. 1-1 er det bedste resultat. Bortset fra 2-2 er endnu bedre jo. Men, men det er at få, det lyder helt banalt, og det er det også, at få scoret. Fordi selv 0-0, den skuer lidt, ikke også? Den er man ikke helt tryg ved. Skuer eller skuer? Skuer, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald ikke så rart. Og man kan sige, vi har hjemmebane, så vi kan vinde over AGF i Odense. Ja, men hvis de scorer et mål i Odense efter 0-0 i Aarhus, så har vi balladen jo. Ja. Så kan man jo altid glæde sig, det må vi også. Der skal også være ros. Flotte kampprogrammer i Aarhus. Ja, var der sidste år i 2017. Håber, det bevarer traditionen, det må man sige. Der står masser af ting her. Og det er jo et af de der opgør, man ser frem til, fordi det er virkelig en provinsklassiker. Det er noget, der tæller. Ja, ja. Der er noget temperament i det her. Vi kan jo alle sammen huske mærkelige kampe, hvor Håvard Flo scorede i overtiden og sådan noget, ikke? Viggo Jensen var træner, og Himmel og Hav stod i et, og træneren var sur på dommeren, og fordi han lagde for meget tid til og sådan nogle ting, ikke? Altså, der har været noget nerve i de der kampe der, simpelthen. De Tøfting og hvad de hedder, alle de store navne deroppe, der har været igennem tiderne. Henrik Fromm og der er John Stampe. Ja, Henrik Fromm var i øvrigt med i den kamp mod 13 her i 61, henvist til. John Stampe, det er fantastisk. En legende. Lars Lundqvist. Der er meget, der klinger den her match. Og med disse vise ord, siger vi farvel og tak for den gang, og ser frem til søndagens kamp i Aarhus. Yeah.